Pedigree Jumboen. Tygges om og nom igen. I denne video vil vi analysere den digitale reklamefilm fra Pedigree, som vi så i indledningen. Når man laver en analyse af en reklamefilm, opdeler man filmen i de dele, den er sammensat af. Det gør man for at nå frem til reklamefilmens direkte og indirekte indhold og budskab. Rækkefølgen af analysepunkterne er ikke så vigtig, men det er vigtigt, at du kan give udtryk for de virkemidler, som reklamefilmen benytter sig af. Når du skal analysere en reklame, starter du med at kigge på produktet. Med andre ord finder du altså ud af, hvad der reklameres for i filmen. I vores tilfælde reklameres der for jumboen fra Pedigree, som er et tykkeben til hunde. Herefter kigger du nærmere på handlingsforløbet i reklamen. Du stiller dig selv spørgsmålene hvad, hvor, hvornår og hvem. Altså hvad sker der, hvor sker det, hvornår foregår det og hvem medvirker. Herefter går man videre til opbygningen. Her ser man nærmere på, hvor mange scener som indgår og hvor mange klip der er i hver scene. I denne film er der 2 scener. Den første med hunden, der tykker, og den anden med billedet af produktet. I den første scene klippes der 10 gange, og i den anden scene er der ingen klip. I en reklamefilm er det vigtigt at se på, hvilken kamerateknik der gøres brug af. Man skal se nærmere på billedformatet, perspektivet og på bevægelserne. Hvis vi først ser nærmere på billedformatet, som er forholdet mellem billedets bredde og højde, kan vi se, at dette kan variere fra næsten kvadratisk til et mere aflangt format. I Pedigree-reklamen ses et widescreen-format. Det vil altså sige, at vi ser reklamen i fuld skærm. Når man arbejder med billedformatet, er det vigtigt at kigge nærmere på, om der ses close-up, total close-up og ultra close-up. I første scene ses alle 3 typer af close-up. I videoen ses der ikke så mange kamerabevægelser, dog ses der et eksempel på traveling, når kameraet kort flytter sig med hunden hen imod tykkebenet. Dette ser vi her. Når man analyserer reklamefilmen, kigger man efter, om der er reallyd og dublyd. Reallyd er den lyd, som både vi modtagere og personerne i filmen kan høre. Det kunne fx være lyden af en dør, som smækker i en spillefilm. I denne reklame er der ingen reallyd, da det er en animation. Dublyd opnås, når man hører hunden tykke og den mandlige speaker. Pedigree Jumboen. Tygges om og nom igen. Der er her tale om en animationslyd, da det ikke er lyden fra en rigtig hund. Dublyd opleves også, når der i reklamen benyttes voice-over. Dette gøres fordi, at reklamen oprindeligt var på engelsk. Det er også vigtigt at se, om der er dialog og speaker-kommentarer. I Pedigree-reklamen er der ingen dialog, da der kun er én, der taler, men derimod speaker-kommentarer, som siger Pedigree Jumboen. Tygges om og nom igen. Det er også relevant at se nærmere på, hvordan billedet og lydsiden passer sammen. I Pedigree-reklamen er der en fin sammenhæng imellem hunden, som tykker, og Pedigree Jumboen. Tygges om og nom igen. som giver et humoristisk twist til filmen. Når man arbejder med reklamer, er det vigtigt at se på, hvilken målgruppe reklamen henvender sig til. Dette kan gøres ved hjælp af Minerva-modellen, som er en af de mest anerkendte livsstilsanalyseværktøjer. Den inddeler den danske befolkning i 5 forskellige livsstilssegmenter. Produktet er et tykkeben til hunde og går dermed ind under kategorien fødevarer. Når en reklame er henvendt til forbrugere, er det vigtigt at kende til forbrugernes købsmønstre. Man taler om forskellige typer forbrugere og inddeler dem i 6 kategorier. Når man kigger nærmere på, hvilke forbrugere, der vil købe Pedigree Jumbo til sin hund, ser man nærmere på forbrugerens købsmønstre. Pedigree Jumboen er prissat til 31 kroner per styk. Dette er en forholdsvis høj pris, som vil få nogle forbrugere til at fravælge produktet. Ud fra Minerva-modellen vurderer vi, at dem, der vil købe Pedigree Jumbo, er de blå og de grønne. Det vurderer vi, da de gerne vil betale lidt ekstra for kvalitet og en mærkevare. Mediet, der benyttes i dette tilfælde, er et tv-spot samt deling på sociale medier, såsom YouTube og Facebook. Når man analyserer en reklame, er det vigtigt at overveje, hvad budskabet med reklamen er, og hvad den lover direkte og indirekte. I Pedigree-reklamen er det direkte budskab, at her ser du en glad hund,
som spiser noget, der smager godt. Det indirekte budskab er, at hvis du vil have en glad hund, så giv den Pedigree Jumboen. Vi har nu færdiggjort vores analyse af Pedigree Jumboen-reklamen og siger tak for nu.